bare køre. Kommer den forbi? Ja, ja. Er du sikker? Ja. Er du 100? Nej, den er ret tæt på den der... Ja, ja, bare kom. Jeg kan ikke gøre, altså... Bare kom. Bare kør. Nå, jeg kan se det der. Ja, ja, frontkamera med. Ja, ja, du går lige forbi. Det er sygt. Skal vi se, det er jo Gran Turismo om igen, det her, mand. Ja. Og hvad så, hvad sker der her i forhold til traileren? Den følger med. Okay. Du Nu skal kan jeg se egentlig den bare i spejlet. begynde at- Jamen, jeg skulle lige have fat i den i spejlet. Ja. Det er vildt mærkeligt. Okay, så vi kører slalombane her. Så ja. Okay, jeg kan godt mærke, når man lige giver lidt mere gas, så bliver det lidt nemmere. Det er ordentligt sygt, det her. Og hvad så? Er det, skal man skifte gear, eller? Ja, det er automat. Hvad? Det er automatisk. Det er automatisk. Ja. Det er bare fordi, jeg synes bare, at den skifter ikke bare gear. Er det fordi, jeg ikke er sikkerhedstjek på, at den ikke skifter gear? Eller hvad? Ja, den kommer lige om lidt, men så kommer den, altså, så giver den noget. Ah, Så går det stærkt. ja, det skal den heller ikke. Og så er der med problemer. Er du sindssyg, men hvad gør vi nu? Han bakker. Okay, det var meget heldigt. Ja, og bare herover. Altså, den største er bare... Hold. Hvad? Du skal dreje modsat. Ja, ja. Du er ved at klippe den. Hvad? Du er ved at klippe en gummi igen. Nej. Ej, der er masser af plads, der er 9 meter. Men jeg tror, det var et klogt træk, at han lavede der. Det tror jeg også. For alles bedste. Men den drejer ikke bare lige. Jeg synes, at 30'er, den drejer lidt hurtigere. Og vi er ved at være der. Og så kører der en tredje gear, nu siger den. Hvor længe har han tænkt sig at bakke? Han havde ikke regnet med, at jeg bare lige kunne køre bagom ham. Ja, jeg tror bare, han bakker helt over. Han bakker helt Han kunne godt se det Han der. tænkte bare, det kan jeg ikke være med til. Det går ikke, det der. Det kan jeg ikke være med til.